Lyt til Er der nogen podcast? Der, hvor du normalt finder podcasts. Der bliver gået foran mig. Står der nogen her sammen med mig? Nede i hjørnet. En eller anden underlig lille ting. Nå, drenge. Kom indenfor. Okay. Velkommen til my hood, kan man godt sige. Fordi jeg voksede op 7-8 km herfra i sådan en fugleflok. Det er overhovedet ikke, hvad jeg forestiller mig. Nej. Nej. Er det ikke smukt? Jo. Tjek lige den ud. Det er en sjov blanding, ikke? Viking? Ja. Og herregård. Barok, renaissance, viking. Hold kæft, det er sjovt. Det er mærkeligt. Men fantastisk, ikke? Helt vildt. Kasper, du snakkede om, at det her det er sådan en pose blandet bolsjer. Ja. Hvad mener du? Det, jeg mener med det, det er, at stedet, hvor vi er, nu kan I se nede i hallen, hvor vi kom ind, der står der en kæmpe stor runesten, som hører til en af de fem vigtigste i verden, fordi der er ikke rigtig nogen, der ved, hvad der står på den. Så har vi selve godset, hvor alle rockstjernerne inden for dansk adelsfamilie har boet. Due, Juel, Rosenkrantz og Juel. Thomas Juel, som boede her, han var ivrig heksejæger. Blandt andet. Så den har vi også, at vi har hekse indover. Så har vi en stejl trappe herude, hvor Thomas Juel selv endte sin dag. Han faldt ned og brækkede nakken i en alder af 85. Et barn er faldet ned, og den er døde. Der er hvide damer. Der er hvide damer, der er børnelige, der er fundet nede i stallen, som er gravet op, og som er fundet altså et knoglerester. Man har hørt børn råbe efter deres mor her også. Ej, kuldegysninger. Det er hele møllen, der er her i aften. Det er en kæmpe pose blandet bolse, det er det, og derfor så tror jeg også, i forhold til den her hunt, at det er med det, der vi skyder med spredhavl i dag. Ja. Vi skal gå okult, vi skal gå hedensk, vi skal gå spirituelt til værks. Hele paletten. Og I synes stadigvæk, jeg skal med? Meget. Nej. Jeg synes rigtig meget, du skal med i det her. Oh. Og jeg synes også bare, vi skal komme i gang. Ja. Fordi jeg er spændt, og det der med døde børn. Ja. Men lad os komme med. Lad os gøre det. Ja. Gør det. Lad os gøre det. Så er vi i gang. Så er vi i gang. Sønderskov. Slå. Nej, det er faktisk en herregård. Ja. Ja. Skal vi dele os op? Ja. Yeah. Jeg vil ind og kigge det her. Så går jeg den her vej. Følger lige med dig, Kasper. Så går du foran. Vi går ind i ridesalen nu. Ja. Wow. Er der nogen herinde sammen med mig? Thomas Juel, er du her til stede? Går du stadigvæk rundt i din gamle stue? Giv dig til kende. Lav en lyd. Sig noget. Er der nogen herinde? Vi er kommet for at besøge jer her i dag. På Sønderskov Herregård. Fordi vi har hørt, at der er nogen, der går igen her. Så nu er vi her. Og vi vil rigtig, rigtig gerne i kontakt med jer. Så hvis der er nogen her, så giv lyd, eller giv en duft, eller giv en varme, whatever. Er der nogen døde børn? Hvis der er nogen, så lav en lyd. Og lige ved siden af mig. Og der. Det var der. Står der nogen her sammen med mig? I døråbningen. Jeg hørte et lille bank. Kan du gøre det igen? Det lød som om, at det kom herfra. Og lige bagefter, så kom der en lyd herfra. Var det nogen af de døde børn? Kan du lave den lyd igen? Hvis jeg banker, kan du så banke tilbage? Er der nogen?
Er det dig, Mikkel? Ja. Jeg har lige oplevet noget vildt. Nej. Ja. Hvad? Jeg stod over i døråbningen inde til det der drengeværelset med de græske figurer. Ja. Og så sagde det lige ved siden af mit hoved. Sådan her. Nej. Så. Og så siger jeg, wow, det hørte jeg godt. Så sagde det sådan her på den anden side. Nej. Jo. Fuck. Vi har en lampe herinde, der klikker. Vi spurgte, er der nogen, og så sagde det klik. Der var den igen. Hørte der var du noget her. Hørte du det? Jeg hørte det herinde. Der. Åh, klik herinde igen. Er det rigtigt? Ja. Ej, jeg får kuldegysninger. Hvor kommer det fra? Jamen, det lyder som om, det er samme rum, som jeg hørte det i lige før. Herinde. Her. Lige her. Sådan ser det. Sådan der. Nej. Ah, måske halv lyd. Sådan der. Og så der bagefter. Okay. Og jeg stod lige i døråbningen. Okay, så står jeg her nu. Er her nogen? Åh, Kasper, der spiller klaver. Creepy. Så godt plejer han altså ikke at spille klaver. Der sagde det igen. Det klikkede herinde også. Fik du klikket? Det klikkede herinde. Hvis der er nogen herinde... Ja. Hørte du det? Ja. Hørte du det, Mikkel? Ja, jeg gjorde så. Det lød, som om det kom fra vinduet. Det er herinde, man fornemmer et eller andet, ikke? Går I nu? Hvad? Står I stille? Ja, sådan forholdsvis, ja. Okay, prøv lige at stå helt stille. Flyttede I jer der? Nej. Så var der fodtrin. Vi kommer lige ind til dig. Ja. Fodtrin? Ja. Ikke sådan... Men mere sådan noget... Flytten på stedet. I hvert fald sådan nok til, at det giver sig i gulvet her. Hvor var du henne, da det skete, Kasper? Jamen, jeg sad sådan lidt, da jeg sad over. Jeg sad bare sådan og klimtede på klaveret. Og så, da jeg så synes jeg, der var lidt, og så prøvede sådan at gå ind mod, for at høre, om jeg kunne høre jer. Om det var jer, der gjorde det. Kan vi lige prøve at stå helt stille, så se, om vi kan mærke noget i gulvet? Vi har hørt nogle lyde nu, her i det sidste stykke tid. Banken på døre, fodtrin. Hvis der er nogen herinde, så vil vi rigtig gerne høre det nu. Vi står helt stille, så uanset hvad du kan, eller I kan, så vil vi gerne høre det nu. Der. Jeg hørte, det er det trin. Et trin? Ja, det er det, jeg snakker om, den der, hvor det er sådan lidt en, bare sådan flytten rundt på foden. Men prøv lige at høre her. Boys and girls. Mm. Ja. Vi har jo nyt legetøj med. Ja. Vi har købt et SS... SLS-kamera. SLS-kamera. Jeg synes, I skal lege med det her. Fordi jeg har noget helt andet, jeg gerne vil undersøge. Hvad skal du undersøge? Jamen, jeg vil gerne en tur i parken. Der, skal du se den hvide dame? Ja, jeg vil ud og fange den hvide dame udenfor. Så imens I gør det her, og så tænker jeg, hvis vi er tre, så forstyrrer vi bare. Ja. Så I to er her, så okay. Tager jeg på udflugt i haven. Yes. Godt. Jamen, god fornøjelse. Hygge jer. Tak. Så er jeg kommet udenfor, og skal på en lidt længere vandring rundt om... herregården, slottet, herregården. Og vi skal over i parken. Det her, det er et SLS-kamera. Og det, det faktisk er det gode ved, at vi bruger de her, hvad hedder det, night vision, det er, I kan faktisk se her på mit kamera her, kan I simpelthen se, hvordan den kaster en stor, bred firkant ud af bitte, bitte, bitte små sensorer. Jeg
tænker faktisk lige, Trine, bare lige for at vise dem, hvordan det vil se ud, når vi fanger nogen på kamera. Mm. Kan du ikke prøve at sætte det herover? Bare lige for at vise folk, hvordan det ser ud, når du går ind foran det. Jo. Hvad det er, de kommer til at se, og hvad vi kommer til at se, hvis vi ser nogen. Ja. Kan man se mig? Ja. Jeg vinker nu. Ja. Se, så tydeligt er det altså. Jeg bevæger mig nu stille og roligt ned igennem parken. Og jeg skal ned i bunden. Det er super nøjeren, det her. Er der nogen herude i parken? Så giv en lyd. Sig noget. Man kan ikke se en skid. Det er fuldstændig umuligt. Lad os se, om der er nogen herinde. Der var noget herhen ved døren. Så hvis der er nogen herhenne, er der ikke en dør her? Jo. Ved den her dør, hvor Mikkel han hørte bankeslag, så kan I give jer til kende nu. Som en lille tændstiksmand. Herfra. Jamen, det er jo det, han hørte. Prøv at finde den vej ind der. Hørte du det, Kasper? Ja. Der er fuldstændig sort. Men herude skulle den hvide dame gå. Her kommer vi til broen, der går over den lille voldgrav. Er der nogen? Synes jeg kan høre, du råber. Prøv lige godt efter. Hvis der er nogen, så vil vi rigtig, rigtig gerne hilse på dig. Du kan eventuelt bare stille dig lige foran den røde, lysende prik, du kan se foran dig. Man siger, at under svenskerkrigene, der var der nogle svenske riddere og soldater, der kom galt afsted hernede i mosen, og de rent faktisk druknede i deres ridderrustninger. Og her ved de to store træer på den anden side af broen, ligger der faktisk en dame begravet imellem de to træer. Er der nogen her? Nogle døde svenskere? Eller dig, der blev begravet under træerne? Er du her? Så vil jeg rigtig gerne opleve en eller anden form for aktivitet. Hvide dame. Altså, man kan ikke se en skid overhovedet. Men der er rimelig creepy herude. Er her nogen? Du vil gerne ind i den her ridesal, Kasper? Ja. Jeg vil gerne have man det bliver draget af det her sted. Wow. Hvis der er nogen herinde, så giv jer til kende. Måske skal jeg gå ind foran det, Kasper. For nogle gange så kan det være, at det tiltrækker, så de kan gå hen og tage mig i hånden eller sådan noget. Ja. Kan du se mig? Ja, sagtens. Hvis der er nogen herinde i riddersalen sammen med mig nu, så stil jer hen ved siden af mig.
Så kan vi se det på kameraet, og så får du din chance for at vise, at du er herinde. For vi kan fornemme dig. Hvem end du er. Hvis der er nogen herude i parken, så er det nu, du skal vise dig. Folk, de ser, at du går over græsplænen. Det vil jeg også gerne se. Eller nogle af de døde svenskere. Er I til stede? Er der nogen? Døde hvide damer? Hvis der er nogen herinde, så gå hen og tag fat i Kaspers hånd. Prøv at stå helt stille, Kasper. Tag fat i Kaspers hånd. Han rækker ud efter dig. Jeg vil gerne tale med dig. Jeg kan se Kasper dernede. Du må gerne tage fat i min hånd. Du må gerne tage fat i mit tøj. Kan du se, der er en grøn knap, noget grønt, der lyser og blinker? Det kan du gå ind foran. Jeg er tilbage på gårdspladsen nu. Og jeg er i tvivl om, det gav ikke så meget det her, for jeg kan ikke opleve noget derinde, derovre. Jeg kan ikke se noget. Det er bare et stort sort, stort sort mørk park. Og kameraet kan ikke opfange noget. Og så giver det ikke så meget mening at bruge sin tid der, synes jeg. Lidt ærgerligt, men sådan er det. Lige foran. Ja. Kæft, hvor blev jeg bange. Jeg går rundt herude i parken, og jeg kan ikke se en skid. Det infrarøde lys på kameraet kan slet ikke fange noget. Så jeg kommer altså ind igen nu. Det giver ikke så meget mening at rende rundt herude og kalde på noget, man ikke kan se. Du kom bare ind. Ja. Oplever I noget? Nej, altså lyde. Ja. Ikke noget med kameraet endnu. Ikke noget endnu? Mm-mm. Intet. Jeg tager på underetagen. Nej, jeg går sgu da på loftet. Hvis der er nogen herinde, så kom hen til mig. Jeg vil rigtig, rigtig gerne i kontakt med dig. Og hvis du går hen til mig, så kan vi se dig på kameraet. Så er her nogen? Her er en anden stemning op. Er her nogen? Er der nogen heroppe på loftet? Der var en lyd. Jeg tager lige vores EMF-måler frem. Thomas Skov. Heksejæger. Eller andre. Er her nogen? Lad os bare gå lidt hen. Stop. Stop. Nu. Nede i hjørnet. En eller anden underlig lille ting. Gå tilbage, Trine. Gå tilbage. Ned ved gulvet, lige ved siden af dig. Ja. Hvad er det der? Ja. Pas. Hvad ser det ud som? En aflang, underlig gevækst, og forsvandt den.
Hvis som der om var. Det kunne have været dyr. Altså, det kunne have været en lille hund. Hvis der er en lille hund herinde, eller et lille dyr, så kom hen til mig. Jeg vil rigtig gerne lege med dig. Hvis der er nogen til stede heroppe på loftet, sammen med mig, så er det nu, du skal gribe ud efter det her lille grønne lys. Så kan jeg se, du er her. Er der nogen? Er du her? Kunne man se det på? Ja. Hvor weird. Og det er væk nu? Ja. Jeg går lige ned til de andre igen. Kunne du fornemme noget, Mikke? Hvad for noget? Kunne du fornemme noget? Hvad var der deroppe? Der er en anden stemning deroppe. Nå, og dårlig. Jeg synes også, jeg kan høre noget lyde, men meget udefinerbart. Okay. I har ikke fået noget guf på den endnu? Jo. Ja? Vi har en, men ikke en person. Umiddelbart lignede det sådan en underlig lille gevækst, som var nede ved siden af Trine lige pludselig, som kunne have været en hund, så vi prøvede faktisk at fløjte. Ja. Se om den kom tilbage, men det gjorde den ikke. Okay, så der har været noget. Der har været en lille ting på den. Skal I køre noget mere med den der? Er I klar? Ja, jeg vil gerne. Jeg vil gerne prøve at se, om vi for helvede ikke kunne fange noget på den. Hvad med at prøve på trappen? Ved trappen lige præcis. Ja. Der er både den trappe der. Ja. Den store hall-trappe. Jeg tror på den skrå. Og så er der den lille nøjeren børnedødstrappen. Men nu hvis du sidder dernede, ja, alene med apparatet på trappen, ja. Trine, du skal bruge din moderlige stemme, og så prøve at se efter, om du måske kan få nogle af de der børn. Ja. Ja. Og så går jeg i vikingudstillingen, tænkte jeg. Ja. Fordi der er der en gammel slavering, og jeg har en gammel metode, jeg rigtig, rigtig gerne vil prøve. Så hvad nu hvis, at vi prøver det? Jo. Kasper går til den uhyggelige, nøjeren lille dødstrappe. Du søger efter døde børn, og jeg tager op og prøver en gammel hedensk metode til at komme i kontakt med sine forfædre og ånder. Det gør vi. Det er det, vi gør. Godt. Nu går Mikkel. Og Kasper han er også gået. Og jeg er på vej op ad trappen. Jeg skal op og se, om jeg kan høre de der børn eller barn, der har kaldt på sin mor 2 gange. Mor. Mor, har den sagt. Og som mor selv, så kan det jo være, at der vil komme nogen, der måske vil i kontakt med mig. Bag mig, der er trappen. Det er den trappe, som Thomas Juhl faldt ned af og døde her. Og der er også et lille barn, der er faldet ned af den og er død. Den er umådelig stejl. Jeg har også taget SLS-kameraet med, som står og filmer på trappen, hvis nu nogen skulle finde på at gå på trappen. Godt. Jeg er nu kommet op til vikingudstillingen, hvor elementer for fæstedskatten er placeret, men også denne her helt fantastiske slavering, man har fundet. Denne ring her, slavering, det er en kæde, der skal sidde om en fod eller et håndled. Den har fragtet slaver til Danmark. På den ene eller den anden måde, hvor de kommer fra, det ved vi ikke. Men vi ved, de er endt her. Så der har været slaver her. Der har været hekse her. Der har været alt muligt. Og det, jeg vil nu, det er, at jeg vil prøve en meget, meget gammel metode, som er beskrevet i sagaerne, som er fra jernalder og fra vikingetiden.
Nu lukker sig mit øje, Gud fader i det høje. I varetægt mig tag, for synd og sorg og fare. Guds engle mig bevare, som ledet har min fod i dag. Hvis der er nogen hop sammen med mig, så giver jeg til kende. Du kan råbe efter din mor, så kommer jeg og hjælper dig. Thomas Juhl, du endte din dage for enden af den trappe der. Thomas Juhl, du ledte hekseprocesserne her. Sytten kvinder døde på 2 år. Det hente hedder Thomas Juhls værelse. Hold kæft, jeg er bange nu. Der bliver jeg sgu lige bange. Sådan rigtig pis bange. Den ene måde, man kan komme i kontakt med ånder og spøgelser på, hvis man kunne spørge en viking, det vil være, at det ene er, at man skal kigge 3 gange over en dørkarm. Den anden er, det er, at man tager hulsten foran øjnene og kigger gennem en hulsten, og så skulle du kunne se ind i åndeverdenen. En tredje ting, det er, at man skal hænge med hovedet nedad. Så skal du også kunne kigge ind i åndeverdenen. Og den sidste, det er, at du skal stige på det samme punkt og ikke vige derfra. Så skulle du kunne opleve ude i siderne af dit syn, at ånder og forfædre og alt muligt skulle prøve at kommunikere med dig. Det vil jeg prøve nu. Jeg vil sidde og stige på armere, eller på den her slavering. Der er sådan en trykket stemning heroppe nu. Og jeg leder efter et lille barn, som har kaldt efter sin mor. Tænk så at ikke kunne finde sin mor. Så jeg forstår dig godt. Hej, hej. Jeg vil gerne lege med dig. Hvor er du? Thomas Juhl, kom herned. Hvis ikke det er Thomas Juhl, der er her, så er det måske dig. Lille barn, der faldt ned ad trappen. Nu prøver jeg at gå op ad her. Det, der er så fucked up nøjeren, folkens, det er at vide, at der, for enden af den her trappe, der er der 2 mennesker, der er døde. Et lille barn og en voksen mand. Sidder og stiger direkte på slaveringen. Hvis der er nogen herinde sammen med mig, så prøver jeg lige nu at bruge den samme metode, som de vikinger, som har været her i området, ved Fæsted og ved Sønderskov. Det er sådan her, I kom i kontakt med den anden verden. Så hvis der er nogen ånder herinde, så vil jeg gerne i kontakt med jer. Kæft, det er svært det med øjnene. Og sidde og fokusere på det samme sted. Hvis du er herinde, så giv dig til kende. Lav en lyd. Synes, jeg fornemmer lidt her. Det er svært det med øjnene. Hold kæft, det er svært, specielt når man hører nogle små lyde. Jeg bliver ved med at holde blikket,
men jeg drejer kameraet rundt, så I kan kigge, om der foregår noget derude. Mit blik er stadigvæk helt intenst på det samme punkt. Hvis der er nogen her, der gerne vil lege med mig, så giv den lyd igen. Det er hver gang, jeg vender. Kan I høre den? Hvis der er nogen herinde som, sammen med mig og gerne vil lege, så giv den lyd igen. Hvis ikke du vil komme ned ad trappen, så kan det være, du kan komme op ad trappen, Thomas Juhl. Nu står jeg lige her. Så kom og skub mig. Kom og skub. Det er et skub, og så er jeg nede af den trap. Thor. Frej. Freja. Tyr. Idun. Sif. Nana. Balder. Heimdall. Gifion. Skade. Njord. Odin. Disse navne er blevet råbt over det her område gang på gang i forbindelse med ofringer. Der var en lyd. Jeg ved ikke, om I hørte det, men det sagde klik. Igen. Den lille Ole med paraplyen, han kender alle små børn i byen. Hver lille pige, hver lille dreng, som sover sødt i sin lille seng. Er her nogen? Jeg ved godt, det lyder fuldstændig vanvittigt. Hver gang jeg forlader det rum, så er det simpelthen som om, at det siger klik derindefra, som om, at der er nogen, der leger kispus med mig. Scary. Et skub, og så er jeg ned ad trappen. Thomas Juhl. Der bliver gået foran mig. To trin foran mig, hørte jeg. Er der nogen vikinger herinde? Eller slaver for vikingerne? Er det dig, der forsøger at komme i kontakt? En viking ville jo i bund og grund ikke kunne forstå, hvad jeg siger, fordi at de ville snakke norrøn, altså det gamle oldnordiske sprog, som der er få ord, der er tilbage, som lyder, som det skal. Men navnene på guderne, det er de samme, og det virkede. Så nu prøver jeg sidste gang at kalde på guderne og se efter, om der kommer en reaktion. Odin! Frej! Freja! Nana! Balder, Heimdall, Thor. Er her nogen til stede? Jeg hører nogle bitte små lyde, som I ikke kan høre. Det tror jeg ikke på, men det er meget små lyde. Er der nogle børn, der vil i kontakt med mig? Jeg hedder Trine, og jeg er selv mor til Andrea. Nu går jeg lige ned til Kasper igen.
Nu går jeg igen. Så hvis du lige vil sige farvel eller et sidste ting, så går jeg nu. Farvel. Hvis du virkelig gerne vil vise dig, så synes jeg, du skal gå ind foran det her fuck off alt pels står på mig, mand. Gå ind foran det her kamera. Gå ind foran den røde knap, grønne knap, der blinker. Kom nu! Sidste chance, inden vi forlader stedet. Og måske I bliver glemt. Så hvis man vil huskes, så er det nu, man skal give lyd fra sig. Helt stille. 3. og Kasper? Ja, Mikkel. Der sker ikke så meget mere. Jeg tænker, vi skal prøve at samles. Hvor er, kan vi mødes i nede i hallen? Ja, vi er klar. Modtaget. Lyt til Er der nogen podcast? Der, hvor du normalt finder podcasts. Jeg er sikker på, at de mennesker, der har oplevet noget her, at de har oplevet noget. Mm. Absolut. Vi var bare ikke så heldige i det. Jeg synes helt klart, at Sønderskov Herregård hører til et af de smukkeste steder, jeg nogensinde har set. Der er så mange smukke ting at kigge på, og vanvittigt smukke steder. Det smukkeste sted, jeg har været i en lang, lang tid. Det har jo ligesom det hele, fra oldtid til moderne tid. Det største, jeg har oplevet i dag, det var i Dørkammen. De to bank der. Helt i starten. Vi fik jo et lille bløb på SLS-kameraet. Ja. Nu, nede i hjørnet. En eller anden underlig lille ting. Jeg er i tvivl om der spøger her på Sønderskov. Jeg er i hvert fald i tvivl om der er spøgt i dag. Jeg tror faktisk, det spøger her. Vi fik ikke så meget i kameraet i aften, men det kan jo godt være, at når vi kommer hjem og kigger på billederne, er mere end vi lige tror. Om det er spøgt her til aften, det tør jeg ikke sige. Måske. Så skal vi ikke... Call it a day. Call it a day. Call it a night. Call it a night. Man kan ikke score jackpot hver gang. Nej.